mødet i dag, det skulle egentlig give dem, der står på vores boligliste, en chance for ligesom at være de første, der ser det nye boligprojekt, som Frifald sætter til salg her den 3. maj. Så det vi har gjort, det er, at vi har inviteret dem, der står på boliglisten, til ligesom at komme og høre både arkitekterne fortælle lidt om ideen bag ved selve byggeriet, og Frifald fortæller lidt om, hvad skal man sige, materialer der er. Og ejendomsmælderne kunne ligesom komme med et bud på, hvad der kan være af tilkøb og størrelser på hvad skal man sige, ejendomsskat og grundejerforeningsbidrag osv. Som bryder med den normale tanke om byudvikling og et stramt koncept, som gør, at man ved, hvad det er, man går ind til, og som er nytænkt i forhold til boligbyggeri i dag.